Kenny Pedersen, han har et stort spørgsmål, kan man sige. Du kan måske sådan prøve at svare så kort og konkret, du overhovedet kan gøre. Han spørger sådan, om du kan forklare selve scouting-processen, altså mere uddybende, hvordan processen er, fra man opdager en spiller og frem til, at han måske eller måske ikke kommer til klubben. Ja. For os så er der to veje. Enten kommer du jo, bliver du rekrutteret fra School of Excellence, eller også bliver du rekrutteret fra en anden klub. Og typisk er det sådan, at vi har en dialog i den sportslige ledelse, trænerstab over mod scoutingafdelingen, i forhold til, hvilket behov er det, vi føler, vi har i en trup, eller hvilken behov er det, der kan opstå. Måske 6, 12, 18 måneder frem i tiden. Og så er det sådan, så prøver vi så at aktivere scouting-systemet, både vores egne scout og det netværk, vi har i forhold til at få identificeret emner. Og de emner kigger vi så igennem rigtig meget i forskellige programmer, vi har, og for at se dem live. Og de emner bliver så færre, som tiden går, fordi at nogle kan du lide bedre end andre. Nogle kan man måske ikke få fat i på grund af økonomi eller klubskifte, eller spillerne ikke vil til os, eller hvad det kan være. Og så er der jo hele, når du så har lagt dig fast på prioriteret rækkefølge, det har man, vi går efter. Det er det vores anden kandidat, tredje kandidat. Jamen, så handler det jo så om at få afklaret alt i forhold til agentforhold og klubforhold, og så er det jo forhandlinger derfra. Så det er en relativt struktureret proces, som pågår med en forholdsvis lang, i fleste tilfælde en forholdsvis lang tidshorisont. Og så er der en gang imellem, der sker noget ekstraordinært, hvor man så skal være parat til at agere på det. Men udover, hvis man tager sådan en analyser på det, så er klart størstedelen af de transfers, der foregår, det har været igennem en længere struktureret proces. Murat Amraoui, han spørger også lidt om mere specifikt om scouting, og om man selvfølgelig har styr på, hvordan spillerne spiller, og hvad de kan, og hvad de ikke kan, osv. Men han spørger også mere, hvordan I sikrer jer, at spilleren har de nødvendige relationelle færdigheder, som passer specifikt til FC København-truppen. Mm. Og han tænker sådan mere på taktiske, psykiske og pædagogiske relationelle færdigheder, som han skriver, som er sådan lidt svære at gøre statistik på. Og så har han et eksempel, som han skriver, at vi fik illustreret på godt og ondt med Musis, for eksempel, med noget kultur, der også spiller ind. Ja, og det er jo derfor, at scouting er mere kompliceret som så. Og det er derfor, at selv på øverste hylde i hele Europa, så sker der fejl en gang imellem. Men vi prøver at være så struktureret i vores arbejde, at vi forsøger at dække alle flanker af. Og det vil sige, i forhold til, hvis man er mere psykologisk, hvordan er man i en gruppe eksempelvis, som der bliver spurgt lidt ind til, der prøver man selvfølgelig at snakke med gamle trænere, holdkammerater, måske landsholdstrænere, hvordan er spilleren, hvor meget information kan man få fra ham, hvordan fungerer han i en gruppe, hvordan er hans træningsmentalitet, hvordan er hans privatliv, er han gift, er han børn, alle de ting, man overhovedet kan få det til at spille ind i forhold til det relationelle. Uden for banen, på banen, jamen, der er tit, når man scouter, så er man der lang tid før, så man får set opvarmning, hvordan varmer spilleren op, hvordan interagerer han med sine holdkammerater, hvordan reagerer han på dage, hvor det ikke går så godt for holdet, hvordan reagerer han, hvis han bliver skiftet ud tidligt, alle sådan nogle ting for at lære de andre aspekter at kende. Så det er noget, som vi forsøger at have med på lige fod med de fodboldfaglige ting. Men det er klart, det er vanskeligere at vide, hvordan en spiller kommer til at fungere i en gruppe. Det er vanskeligt at se, hvordan han sparker hjørnspark. Så det er noget af det, som vi er meget opmærksomme på, men som er noget af det svære i en scouting-rekrutteringsproces. Og mere scouting, noget som folk er meget nysgerrige på. Mads, han spørger, hvordan det kan være, at der ikke kigges mere mod Sydamerika frem for Skandinavien, fordi han skriver, at jeg ved ikke, om han har spillet fodboldmanager, måske det er der nogle af fanser, der gør, at i Danmark er der ikke nogen kvoter på, hvor mange ikke-europæiske spillere man må have på banen samtidigt. Og så skriver han, at det kunne være oplagt at bruge det som springbræt for unge, talentfulde brasilianere og argentinere, som gerne vil til Europa. Mm. Og så skriver han, at han selvfølgelig er klar over, at vi for nylig har været i Argentina med Musis og så videre, men hvordan ser du på det? Ja, men det er jo lidt enormt dobbelt, fordi at der jo selvfølgelig er rigtig mange dygtige spillere i Sydamerika. Det er vi med på, der er. Men jeg tror, at vi er en klub, som har en stærk identitet, og både den måde, vi spiller på, den måde, vi er på. Og jeg tror, hvis du tager de mere succesfulde hold rundt omkring i Europa, dem, der ligger toppen af ligaen, de fleste af dem, de vil have en stamme
af folk, for, om ikke for, for, i hvert fald de, for landet, så i hvert fald for, for regioner, i det her tilfælde Skandinavien. Det, det tror jeg, man, at man ser typisk rundt omkring, hvis du, sammen, hvis du ikke sammenligner os med de største klubber, men hvis du sådan kigger lidt på klubber, der ligger øverste, på de øverste pladser i allerstørste liga, så er det typisk med et core af spillere fra samme kultur. Det tror jeg er vigtigt i forhold til identitet som hold rent taktisk. Og så er det også, hvis man begynder at handle alt for mange unge talentfulde for helt andre kulturer, så er der også en vis usikkerhedsfaktor forbundet med det, hvordan vil de integrere sig i Danmark. Og hvis de så skal ind i så stor antal til, som lægges op her, så tror jeg, det vil have en virkning på præstationerne for holdet. Og så begynder vi ligesom at rykke ved klubbens identitet og med klub, der skal vinde og spille Champions League. Fordi vi er ikke en talentudviklingsklub, der skal bare være et springbræt for spillernes skyld. Vi er et klub, der skal topprestere i forhold til at vinde mesterskaber og spille på øverste hylde i Europa. Og det er det, vi går efter. Og så en gang imellem, jamen, så er der spillere, som vi henter ind. Som en Brian Oviedo, som kom for ung. Og Claudemir, men han har godt været en tur omkring Europa. Så det er mere det, jeg kan sige, nogle spillere fra Sydamerika måske har været i Europa, fået lidt mere tilvænning til den kultur, vi har, og så kommer ind og spiller på FC København. En spiller som Cesar, en spiller som Bolaños, er jo spiller, der er kommet fra Sydamerika og Mellemamerika, har været 1-2 år i Europa eller Skandinavien, og så kommer de ind og spiller med stor succes her i Telia-Parken. Hey, hvad så? Ses vi til næste hjemmekamp? I kan købe billet lige her. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.